Hej og velkommen til Sanneville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det den 12. oktober, og vi skal ikke glemme at vende kalenderen, så jeg går lige over og starter med at vende kalenderen. Ja. Som sagt er det den 12. oktober i dag. Og så er vi jo godt inde snart i midten af oktober, og pigerne er snart efterårsferie fra på fredag. Det glæder mig meget til, så vi har efterårsferie sammen. Og det er jo tirsdag i dag, og som sagt, og jeg skal ned i Jyllinge Center lige om lidt på apoteket, og så skal jeg have influenza-vaccinationen, fordi jeg har en kronisk sygdom, astma, så de anbefaler, at folk med kroniske sygdomme får influenza-vaccinationen. Jeg tager den i hvert fald, fordi der er ingen grund til at ligge 3 uger med influenza lidt pludselig, og det påvirker ens lunger endnu mere, når man har en kronisk sygdom som astma. Jeg gjorde det sidste år, og der fik jeg jo slet ikke noget influenza, men der var jo også alt muligt med corona, og man passede ekstra på. Så jeg ved ikke, om det er noget med det at gøre, men i hvert fald så går jeg lige ned og får den i dag. Og mine forældre har også fået den, og det er jeg rigtig glad for, fordi der er nogle ældre, der kan engang være mislivet af influenza, afhængig af, hvor slem den er. Eller hvis man er så uheldig for corona oven i influenzaen. Så derfor tror jeg, det er en rigtig god idé. Dem, der har mulighed for det og har kroniske sygdomme eller er ældre, at få den her influenza-vaccination. Men nok om det. Jeg har bestilt noget nyt efterårsagtigt tøj, som jeg lige vil vise jer. Så ja, jeg åbner pakken nu. Og det er ikke reklame det her. Åbner pakken lige nu. Nå, nu skal I bare se, hvad jeg har fået shoppet. Jeg har simpelthen købt en ny hue, fordi jeg tænkte, nu er det efterår, og jeg skulle da have en ny hue på. Jeg håber så meget, jeg kan passe den. Jeg havde købt en gang, jeg så ikke kunne passe den, gav min mor. Og så har jeg købt en bluse, jeg synes, der er rigtig fed. Jeg prøver lige at pakke den ud. Jeg kan lige starte med at prøve den her hue, men I skal altså lige se den indeni. Der er det blødeste for indeni. Jeg elsker sådan noget blødt bamse, vamset noget her. Så den prøver jeg lige at tage på. Håber, jeg kan passe den. Så fik jeg lige hunden på. Den passer jo meget godt. Jeg kan godt lide, når der er sådan en dulle på her. Det synes jeg simpelthen er så cute. Så, og den er mega, mega varm, den hue. Så den glæder mig til at skøre på. Især når vi går ned ved vandet, der blæser det en hel del. Men nu skal I se den super fede trøje, og så skal vi ind og hilse på Sofia, som desværre er syg i dag. Her kan jeg se trøjen. Åh, der er sådan noget alt muligt paljetter-agtigt noget her. Jeg synes simpelthen, den er så flot. Så fik jeg pakket blusen ud. Den ser godt nok ikke så stor ud, men jeg mener, det er one side, men jeg synes bare, den var så flot med V-hals og... Ja, så var det sådan noget strik, så jeg håber rigtig meget, at jeg kan passe den. Jeg kan lige prøve at lægge den her på bordet. Fordi jeg synes simpelthen, jeg faldt for den med det samme, jeg så den. Jeg synes simpelthen, den er så flot. Så tror jeg, at den må godt gå lidt ned om skuldrene. Jeg synes i hvert fald, den var lækker og flot. Så håber jeg rigtig meget på, at jeg kan passe den, så jeg kan tage den på en af dagene. Nå, Sofia. Jeg sidder bare her og laver slim. Er du hjemme i dag? Ja. Hvorfor er du hjemme, skat? Jeg havde bare lidt ondt i maven. Ja? Og så var jeg også helt hæs. Og så havde jeg ondt i halsen. Ja, jeg slukker lige det fjernsyn. Så skal du bare være hjemme i dag og se, om du kan få det bedre, Sofia. Ja. Hvad er det for noget slim, du har lavet? Nå, det var en slim, jeg havde købt. Aha. Er det kan lige være hjemme? Ja. Ja, du plejer at elske at komme i skole på SFO, ikke? Mm-hmm. Sofia er faktisk er ret god til at være syg, fordi hun er meget, meget social og elsker at komme over til sine veninder. Men far, han er den, der stopper med om morgenen og følger i skole, og han er jo læge. Men det er, men det er ikke så tit, jeg får lov til at komme hen til mine veninder, men de får med. Ej, det gør du da også, skat, ikke? Og så leger jeg da også meget i SFO'en, ikke? Ja. Men når man er også større end dig, det bliver lidt nemmere, når man bliver ældre. Så får man lov til flere ting. Ja. Yeah. Okay? Sådan er det bare. Wow. Men mor, ved du, hvor mit chippetår er? Nej. Er det det med klage på? Ja. Nej. Nej, jeg havde fundet mit chippetår. Det er det. Så, ja. Men så håber jeg, at du kan få dagen til at gå, Sofia. Ja.
Hvad vil du så få dagen til at gå med, når du er syg? Det ved jeg ikke. Skal jeg lave et stykke ristet toast til dig? Må jeg godt få råbrød med, altså hvor du rister det, altså med smør? Nej, så er det varmt. Men må jeg gerne få tre brød? Hold da op, tror jeg ikke, vi skal nøjes med et og se, hvordan det går med maven. Ej, mor, det sagde du også sidste gang, og du lavede så ikke engang et til mig. Lad os lige prøve at starte med et, og så se, hvordan det går, skal. Jeg vil gerne riste et til, hvis du kan spise et til. Vi ser, hvordan jeg træner om morgenen. Det ja? Jeg altid. Altså, da jeg lavede chipetøj. Nogle gange får jeg klædet af, så der er masse. Det er hårdt. Jeg skal tjekke, om det her er hårdt. Det er hårdt. Hvad så, Sofia? Jeg orker det ikke alligevel. Nå, det er okay. Jeg går ud og lave noget mad til dig, skal jeg? Jamen, mor, jeg vil gerne begynde at fingerstrikke. Ja? Jeg har jo noget garn der, men jeg ved ikke, hvordan jeg starter med at få det på. Åh ja, det køber jeg til dig. Det er noget, Nadia har lært dig, ikke? Jamen, altså, hun har lært mig at prøve at få det på fingrene, men jeg kan stadig ikke finde ud af det. Jeg kan prøve at vise dig det. Men du ikke fingerstrikke alligevel, Sofia? Nej. Du er endda meget mening, synes jeg. Måske skal du lægge dig og hvile dig lidt. Det er jo også derfor, du er hjemme, skat. Det får lavet lidt op, ikke? Så håber vi, at det går fint, så du kan komme i skole i morgen, ikke? Ja. Yeah. Jeg håber, jeg er frisk til på fredag. Hvad sker der på fredag? Der skal vi have emotionsløb. Ja. Og så er det efterårsferie. Det vil også være ærgerligt, hvis ikke du lige når til dine kammerater, ikke? Og får sagt god efterårsferie. Ah, men du virker da ikke så meget syg mere. Går det bedre med maven nu? Ja, meget bedre. Så håber jeg, at du er frisk i morgen. Nå, så fik du lavet meget til os, Thomas. Så og Sofia, hun fik to hele stykker ristet rugbrød med smør. Mm-hmm. Det er sjovt, pigerne lige har sådan en fase, hvor det helst skal være ristet rugbrød med smør, ikke? Skulle det være ristet lidt mere, eller hvad? Ja, lidt kunne det gøre. Det er fordi, jeg plejer at give den to gange brødristeren, så det er meget hårdt ristet. Ja, jeg tænkte godt. Ja, sådan blev det altså ikke. Nej, det er fordi, jeg selv er sådan en type, jeg elsker. Når rugbrødet, hvis det skal være ristet rugbrød, så skal det virkelig være ristet. Og det samme med håndværker, så kan faktisk godt lide noget, der er lidt sprødt i det. Det er lidt, ja, at det er vel. Og det samme med vafler. Vel tilberedt, eller ja. Hvad skal jeg sige. Ej, det var lækkert, da du lavede vafler her forleden. Ja, de blev desværre ikke helt så sprøde, som jeg havde håbet. Ja. Jeg synes altså, de var okay, Sofia. Så er du kritiseret min vafler. Jeg synes altså, de smagte godt. Jeg synes jeg bare, jeg skal spise jeres mad, ellers så kan jeg lave den selv. Jeg vil sige, jeg synes, det smagte fantastisk, din vafle. Jeg synes, din vafle smagte fantastisk. Men jeg håber, Sofia er klar til at komme i skole i morgen. Ja, håber jeg. Hvad vurderede du det på? Har hun kastet op, eller? Nej, hun tænker, hun har ondt i maven. Ja. Jeg tror, det går meget godt nu, ikke? Ja, vi må se. Nej, vi må se, hvad der sker. Fordi lige om lidt, der er jo, som sagt, efterårsferie. Men jeg skal jo lige spise mad, og så skal jeg ned og have min influenza-vaccination. Ja, det skal du da. Skal du ikke have den? Jo, jeg skal jo have den på arbejde, jo. Ja. Læger bliver jo også tilbudt den der influenza-vaccination, ikke? Jo. Ja. Ja. Du har mongers på i dag. Ja da. Sej blus. Ja, helst, jeg synes faktisk, det er blevet lidt koldt i vejret. Ja, det er det også. Ej, det regner dernede. Ja, hørte du ikke i morges, Sofia? Hvordan havlede morges? Nej, jeg synes, det regner lige nu. Det regner ikke derovre. Nej, solen skinner. Nogle steder regner det, ja. Og nogle steder skinner solen. Det er meget lokalt. Og ved du, hvad så man kan risikere at se, Sofia? En regnbue. Ja. Jeg så en regnbue i morges. Ja. Jeg har vækket på mig. Fordi jeg sad i bilen. Det var ude mod vandet. Den vej der. Ned bag ved havnen. Du er vel også blevet vækket. Jeg skulle far vel ikke se, at du var syg? Ja, du var sådan set vågen her. Men du var bare ikke med. Nej, men jeg vil så sige en anden ting. Jeg kunne bare høre havnen på ruden der kvart i 8. Det var helt vildt voldsomt. Jeg tænkte på alle de stærke skolebørn, der cykler til skole. Øj, det må blive våde. Okay, ja. Nå, nu kan jeg ikke tale moden om det længere, vaccinationen kalder. Jeg må se, hvad spist. Tak fordi I så med her på Hyggehjørnet. Ha' en rigtig dejlig dag. Husk at abonnere og give videoen et like. Hvis I kan lide de her type videoer, og de næste par dage kommer der også til at ske en masse ting. Der skal jeg også på Skønhedsklinikken. Og der laver jeg også videoer til jer. Tak fordi I så med.